Du skal vise, hvordan man hopper. Du skal da ikke stikke af. Nå, så er lynlåsen ikke siddet helt godt på. Luna! Se lige her. Luna i gang med den lille trampolin, hun fik i 2 års julegave. Det var den der, vi så i videoen. Og en masse mennesker prøvede at samle den. Det gode ved trampolinen her, det er, at der er sådan en lynlås på, som hun ikke kan komme ud. Hvis vi skulle vise en hoppevideo, så kan du ikke bare gå. Ikke hoppe mere. Så børnepasseren her i gang. Okay. Er du ved at kunne forstå systemet? Ja, det går da lidt bedre. Ja, du kunne åbne, Luna. Hvor er du dygtig. Det er så flot. Men du kan godt komme ud nu. Hvor er du dygtig. Kan du high-five til far? Sådan, det er godt, Luna. Oh yeah. Vil du også have sådan nogle møller? Luna, kan vi lige vise, hvordan du kan hoppe? Kan du vise, hvordan man hopper? Kan far tage den? Ja. Herop. Tak. Og lad os se en hopper. Kender programmet vil jo vide, at vi havde en stor trampolin. Den er røget ud. Det var derfor, hun hoppede i afsnit 18 meget på fars mave. Nu har vi fået sådan en lille fitness-trampolin her til de små. Ja, det er skide godt, Luna. Hvor er det gået? Hop, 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 hop. Hej. Hej, Luna. Kan du vinke til folk? Kan du vinke til alle dem, der kigger på børnepasseren? Du skal vise, hvordan man hopper. Du skal da ikke stikke af. Nå, så er lynlåsen ikke siddet helt godt på. Luna! Luna!